det er skønt, at det endnu en gang er blevet jul i lille Danmark. Christian og far har glædet sig et helt år, og nu er det spændende at kigge ind af det lille vindue, for at se, hvad de nu finder på af spændende ting. Måske får vi en lille sjov vittighed. Måske har de endda fundet et citat frem. En ting er i hvert fald sikkert. Det er nu tid til jul med Christian og far. Den 5. december. Goddag. Goddag. I dag er det fredag. Og det er den, hvor mange? Jeg vil tips på, det er den 5. december. Vi håber, det går godt med Pyrus. Det er jo Pyrus, der er i julekalenderen. Ja. Om han hygger sig. Ja. Og så håber vi også, at du har held med din skrabe julekalender. Vi skal have tændt for. Vi når altså, det brænder simpelthen. Altså, det kan jeg godt sige, hvis I vil have et juletip. Hvor er juleurene på? Hvis I vil have et juletip, så må det simpelthen være og simpelthen købe de her rikki-tikki-lys. De brænder simpelthen utrolig langsomt. Du får rigtig mange, meget, meget for pengene. Jeg kom til at drikke resten i går, så jeg har købt sådan en på vej hjem. Kan vi nøjes med den? Ja, men jeg ved altså ikke, om jeg lige kan tåle det i dag. Men jeg har drukket et eller andet. Der er ikke andet. Det kom jeg til at gøre i går. Jamen, fordi når man først kommer i gang, så er det sgu svært at stoppe. Du kan bare få en lille en. Ja. Det er også kun en lille en. Meget lille. Ja. Ja, det var dejligt. Ja, det var god. Fy for sag. De andre, de er tomme. Det er godt nok fredag, men de er tomme, og vi skal ikke bare arbejde i morgen. Nej, det er der. Det er weekend, der er weekend. God med weekend. Nå, vi må ikke drikke endnu. Det går rigtig godt inde på Facebook-siden, vil jeg sige. Jeg vil bare lige sige, at det der, nu viser det dem der, at jeg har lavet system. Ja. Så Jeanette, hun ringede og sagde, at hun havde bestilt dem sidste jul. Ja. Nogle lysestager. Ja. Og dem har jeg ikke fået lavet. Nej. Og hun er sur. Men jeg kan lige vise hende, hvorfor. Det var fordi, de første jeg lavede, der var et stort hul i. Og lige til sådan en her. Ja. Til fyrfagslys. Dem vil hun ikke have. Nå. Det skulle et lille hul i. Og det er sådan her. Ja, vil hun heller ikke have dem så? Dem vil hun gerne have, men jeg er ikke færdig med dem. Nå. Trul. Jeg fortæller lige, hvordan de skal være. Ja. Og hvorfor de skal være. Man skal have 4 af dem her. Ja. Så skal man bruge hul igennem, så skal den snor igennem, så skal der små imellem. Men fordi jeg ikke kunne lave dem her, de har været i rest over der. Fingerbøl. Man kunne ikke få dem her. Nej. Simpelthen et helt år har det gået. Har rest over der. Nu har jeg fået fat i den. Men det nu, var... nu kører det bare. Så nu kan du bare lave. Nu kan du glæde dig. Jeg glæder mig. Kan du lov? Jeg glæder mig nærmest også. Nu kan du glæde dig. De skal nok blive færdige inden næste uge. Jeg glæder mig nærmest også. Til hvad? Bare til, at de er færdige. Ja, ja. Og så glæder vi os til, i dag skal vi have en rigtig cigar. Jeg er altså ikke vant til at ryge cigar hver dag. Er du ikke? Nej, det er vil du ikke. Springe over? Ja. Skal vi bare springe over i dag, så ryger vi dem i morgen? Ja, jeg kan simpelthen, jeg synes ikke, nå, jeg så ryger vi ikke i dag. Det skal heller ikke være sådan, det er jo... Kæmpe røg. Alt er jo ikke ryger i dag. Ja, man må helst ikke ryge. Man må ikke ryge mere. Måske... Så jeg synes, at de her, der går for lidt af dem. Åh, dem vil jeg gerne have. Det vil jeg gerne have. Jeg synes, vi har fortjent sådan en gang imellem. Ja, det smager godt. De er bare gode. Jeg synes, måske... Vi skal lige have hornen tømt. Ja. Ej, hurt. Jeg tror måske... der er et ordsprog, som måske handler om pebernødder. Måske handler det om snaps, eller cigar, eller ikke rygning. Kig med her. Det er vores julemand. Ham gik jeg jo lige på. Fra det høje nord. Han er altid... Ej, det er spændende. Pokker som verden er egoistisk. Alle tænker de kun på sig selv. Det var mig, som tænker på mig.
Robert Storm Petersen. Parenthes Storm P. Ham der Storm P, ham kan jeg sgu egentlig godt lide. Han er sjov. Ja, ja, ja. Olof. En værre Louis Fax er han. Men, ja, og så, vi skal ikke glemme den her skål. Skal vi ikke. Vi skal jo også, er noget, du vil sige. Var han grim? Jeg var simpelthen ikke for det sunge. Det smager jo dårligt. Lige dårligt hvert år. Ja, vi skal sige, at det går rigtig, rigtig godt med nissetilmeldingerne. Men vi vil selvfølgelig gerne have flere, at du sender et billede ind allerede nu. Du behøver ikke lige at make up dig. Nej, det kan godt være dit Facebook-profilbillede. Ja. Og vi vil gerne selvfølgelig have, at du har en nissehue på. Men hvis ikke du har, så skal vi nok finde en til dig, vi kan sætte på. Vi sætter en på dig. Det skal vi nok gøre. Det er pænt. Sådan noget flot nissehue, som vi har. Ja, måske. Det kan man sagtens gøre. En vildighed, inden vi slutter af. For guds skyld. Ja. For guds skyld. Jeg har lige vildighedsbogen her. Thomas Blok. Lad os prøve at se, hvad den siger. Med en lille vittighed. Ved du, hvorfor man skal være stille på vaskeriet? Jamen, hvis det nu er på apoteket, så får jeg ikke væk sovepiller. Vaskeriet, det ved jeg. Det ved du ikke. Det er fordi Bamseline er koncentreret. Og med det, rigtig, rigtig god fredag. Og god julefrokost, hvis du skal til det. Det er jo den store julefrokost måned, det her fredag og lørdag. Ja, og så lad være med at drikke for fugl. For fugl. Ikke? Jeg puster lyset ud, selv. Så der ikke går ind i det hele. Ja. Ja. Hej hej. Slut og prut. Så var der ikke mere for Christian og far i dag. Men det sjove fortsætter på deres Facebook-side. Imens du ser på billedet her af dagens nisse, kan du overveje, om du ikke også skulle klikke dig ind via Facebook-siden og sende et billede til Christian og far. Så kan det være dig, der bliver den næste nisse. Hvordan du finder siden, står i beskrivelsen. Vi ses i morgen.